Ja, jeg sidder her lige foran dig. Og jeg er mange personer. Jeg er halvt tysk og halvt dansk. Og så er jeg blevet islandsk. Men jeg har også været 8 år i Brasilien, så der har jeg også mit hjerte en lille smule. Men altså, ja, hvem er man? Jeg lavede det først bare for at give det til mine venner og familie. Og også fordi jeg var nødt til at komme af med dem jo. Man kan ikke være sådan fuld af musik. Man er nødt til at spille, ikke?